I kan jo se, at den generelle tendens, det er jo, at akvakulturen den vokser. Og den vokser ikke bare her i Europa, den vokser i hele verden. Selvfølgelig med forskellige hastigheder. Og det er også derfor, det er interessant at få nogle unge mennesker ind i branchen her, som har lyst til at tage over og så videreudvikle det, som vi har gang i nu, for der bliver helt sikkert et marked for det. Jeg er født med en fiskestang i hånden, kan man sige. Jeg har altid fisket meget i vores å derhjemme som barn. Og jamen, det har jo fulgt mig gennem hele min opvækst, og det har jeg altid godt kunne lide. Min far har altid taget mig ud at fiske, fra da jeg var helt lille af. Så jeg føler lidt, at jeg godt kunne håndtere en fisk, i hvert fald. Jeg hedder Kent, og jeg arbejder for Aquapri, og jeg går på Hansenberg. Mit gode råd det vil være at tage den her uddannelse, få lov til at komme ud på de her Model 3-anlæg, som er her i Danmark, og så senere eller under samme uddannelsesforløb få lov til at komme ned for eksempel til os, og så få lov til at komme ud på nogle af de her anlæg, som er ude i verden, fordi det giver en fantastisk ballast og en fantastisk viden til ligesom at køre hele skoleforløbet og hele uddannelsesforløbet igennem. Her ved Biomar, det er jo en af verdens største fiskfoderproducenter, der producerer fisk til alle arter inden for opdrættet. Og vi laver forsøg for alle deres kunder rundt om i verden og deres fabrikker og alt det. Lige siden jeg var lille knægt, så interesserede jeg mig for vækst og alt sådan noget. Da jeg var lille, har jeg selv prøvet på kan man ikke lave noget foder til fiskene, der er sammensat og stå der og prøve at bage noget fiskfoder selv, og så får muligheden at komme herop, hvor det virkelig sker, og det er jo det store for mig i hvert fald at prøve det. Der er mange nicher inden for det, og jeg må nok sige, at det er det, der er lidt nørdet ved mig. Jeg interesserer mig faktisk for mig, der er det jo. Det, som vores medlemmer har som deres métier, det er at producere fisk til sultne forbrugere i ind- og udland. Hvis man ser det på globalt plan, så halvdelen af de fisk, vi spiser i dag, de kommer rent faktisk fra akvakultur. Hvis du ser på vores CO2-balance, så er den fantastisk god. Fisk ligger jo helt nede i bunden, så man kan sige, at hvis du skal have et klimavenligt valg på din tallerken, så skal du vælge fisk eller skaldyr. Men det skyldes, at fisk er utrolig effektiv til at omsætte foder til kød. Så derfor, når du spiser 1 kilo fisk, så bidrager du ganske let til CO2-balancen. Modsat, hvis du valgte oksekød eller anden animalsk protein. Det her det bliver specialister. Det bliver folk, man skal ud og have fat i. Sådan headhunt, en efter en. Det er der ingen tvivl om.